Da jeg vågnede op her for et par dage siden, der havde jeg ikke regnet med, at det her, det rent faktisk ville blive til noget. For nogle måneder siden, i januar tror jeg det var, ja, det vil være længe siden, der ville jeg gerne have deltaget i en sangkonkurrence online med en fyr, der hedder Ken Tamplin. Og så her for et par dage siden, så tænker jeg, skidt med det, hul i det. Jeg fik en mail fra Ken, at det var sidste chance for at være med i en sangkonkurrence online, som han holder, hvor man kan vinde diverse ting og sager. Jeg synes, det kunne være spændende. Så jeg tænkte, ja, hul i det. Jeg sender 1,5 minuts klip afsted af en video, som jeg har optaget. Morgen efter, ja, så vågner jeg op, og så er jeg simpelthen blevet valgt ud til at være med i den her konkurrence på lørdag online. Det foregår i et lukket forum online på en af hans sider. Ud af 90 mennesker blev jeg valgt. Så er vi 10 tilbage, som skal dyste om et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Jeg sprang bare ud i det, for jeg synes, det kunne være fedt at være med. Så I hører nærmere, hvis det går den vej, som jeg håber på, det gør. Ha' det dejligt.